når man lukker af, så kan man godt have tendens til at få sådan en løs maske, sådan en dudelut, når man lukker af. Hvis man vil undgå den, så skal man gøre noget andet, når man lukker den af. Og så inden jeg lukker af her, så strikker jeg de sidste 2 ret sammen. Hvis det er rib, kan man også godt bare strikke dem ret sammen. Så har jeg kun 1 maske, og så lukker jeg af. Og når jeg så hiver i min tråd, så får jeg ikke sådan en løs maske, fordi jeg har lukket de sidste 2 masker af, inden jeg lukkede den sidste maske af.